Skov er nok den vigtigste forsker i AU's 90-årige historie, fordi han jo er blevet symbol på, at man kan og stadig laver verdensklasseforskning ved Aarhus Universitet. Jeg hedder Morten Skydsgaard og er museumsinspektør i medicinhistorie på Stenemuseet, og har i forbindelse med en stor udstilling om forskerlivet, som vi åbner, arbejdet tæt sammen med Jens Christian Skov om at bevare hans kontor for eftertiden. Skov blev født i 1918 i Lemvig som søn af en tømmerhandler. Han læste medicin og kom i turnus på Hjørring sygehus, hvor han var utroligt glad for kirurgien. Jeg var både på medicinsk og kirurgisk afdeling. Jeg havde sådan set, men man kan meget fri tøjler til at arbejde og fungere på afdelingen. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg havde altså åbenbart... Jeg opførte mig næsten, som det var mig, der var overlæge. Så da Skov begyndte som forskningsassistent på Fysiologisk Institut på Aarhus Universitet i 1947, så var det fordi, han ville lave en disputat om lokalbedøvelse med henblik på at blive overlæge i kirurgi. Jamen, Skov var jo heldig at komme til et marinebiologisk laboratorium i USA i Woods Hole i 53, hvor han på et bibliotek læste om et molekyle i kæmpeblæksprutters nerveceller, som var blevet opdaget 6 år tidligere, men som man ikke rigtig havde beskæftiget sig med. Da han kom hjem, fandt han det i strandkrabber, som han efterhånden forbrugte 20.000 af. Skovs forskning, hans møjsommelige analysearbejde, foregik jo i hjertet af Universitetsparken, i hans kontor, som vi jo har valgt at udstille i en udstilling, som drejer sig om, hvad er et forskerliv? Fra Skovs kontor, der har vi jo den grønne dør, han gik ind igennem i 40 år. Vi har skrivebordet med tandbørsten. Vi har telefonen, der ringede med beskeden fra Nobelpriskomiteen. Vi har de endeløse rækker af kontormapper. Og ja, vi har også skrivebordslampen og sofaen, hvor han tog sig en lille lur. Skovs liv ændrede sig, da han fik Nobelprisen. Pludselig skulle han jo skrive autografer på gaden i Aarhus. Men hans person ændrede sig ikke. Han blev ved med at være en forsker, der cyklede på arbejde og havde begge ben på jorden, som den vestjyde han var. Her er det så, at vi genopstiller Skovs kontor med alle forsøgsmapperne, skrivebordet, sofaen og hans telefon. Vi mangler bare at få malet kontoret færdigt og få tømt alle flyttekasserne. Goddag. Mit navn er Jens Christian Skov, og dette rum her har været mit kontor igennem 40 år. Du er gode minder fra din tid på AU. Del dine billeder med os på Facebook eller Instagram.